Sammen velkommen til den video. Ja. I dag har jeg været i Hjørring, og så har min mor købt nogle ting til mig og Majs. Sådan nogle taste-ting, som vi skal taste-teste, og jeg er sygt scared, fordi det har sådan nogle lidt ulækre ting. Der er isterninger. Shit, der er isterninger. Men vi har om isterninger. Skal vi starte med slikken først? Ja, fordi så har vi nødt til at skille noget. Okay, vis det lige først. Så bare Ikke vent. Ikke. Det var Så det er sådan, der er sådan, dinosaur, en bær og en elefant. Så en dinosaur, en bær, hvad betyder det? Bjørn, og en bear. Og en elefant. Yes. Bear. Og jeg ved ikke, hvad filen det der er. Jeg tror, man åbner det i sådan en isterning, og så spiser du det derinde i. Og jeg ved ikke, om det er mystery eller hvad det er. Ej, jeg har taget det med saks. Hvor jeg åbner den så. Jeg ved ikke til sådan noget. Hvad er taget skuff? Du kan jo. Den er fucking henne. No. Okay, det åbner. Hvorfor er Jeg viser lige det her, før vi åbner hele. Det er sådan der-agtigt. Nej, jeg skal ikke. man kan ikke dufte. Jo, det lugter lidt af vingummi. Men jeg håber godt, at det er vingummi. Okay. Nej. Nej, jeg kan ikke røre ved det der. Om jeg er fucking joke. Okay, så vent lige. Så er der sådan nogle pose. Så får man sådan nogle små. Og vi kan få en dinosaur, en bjørn eller en elefant. Og så tror jeg, der er mystery. Jeg ved det faktisk. Jeg ved ikke om... Men det er en mixed fruit flavor. Ej, hvad er det her? Nej. Okay, jeg fik bær. Ej, jeg tror ikke, det her er spiseligt. Jo, det er. Jeg tror ikke, det er spiseligt. Jeg tror helt ærligt ikke, det er spiseligt. Hvad er det? Må man godt spise det her? Det er slik. Loki, det er slik. Okay, jeg prøver. I'm scared of eating this. Det smager bare vingummi. Den udenpå kan du godt spise. Den ene kan du også godt spise. Jeg er fucking scared of noget. Den udenpå er faktisk god nok. Elefanten og mango. Det der, det er et eller andet blad. Jeg fik jordbær, og så er der mango. Loki, de er faktisk ret gode. Hvad fik du indeni? Ja. Okay, den grønne er så god. Okay. Skal vi tage den grønne Skal eller vi sige, vi siger eller okay. Nej, du mixer dem, og så gør jeg sådan her, og så er det den, der vil have. Du gør det sådan her. Hun kan ikke se noget. Hvor mange ting har jeg her? 0. Jeg har 5. Nå. Du er meget langt fra. Okay, blå. Er det færdig? Vis mig lige, hvor de står. Der og der. Okay. Den der, okay. Okay. Den er gul. Prøv lige at se den. Nej. Nej, det er sådan noget lemon. Blue lemon. Nu vil jeg åbne. Ja. Zero sugar. Okay. Vi åbner meget lidt her. Okay, jeg åbner meget lidt. Okay, kom. Ej, det er Nej, det er blødt. blødt. Nej. Vis det. Ej. Det er sådan, wow. Vi starter lige med lidt, fordi det kan være, hvis det er virkelig dårligt. Du venter lige på mig. Ikke? Ej. Det dufter af sådan en sodavand. Ej, det lugter godt. Det dufter af sodavand. Cheers. Men ikke endnu, mand. Cheers. Nu føler jeg, at det dufter. Okay, vi skal drikke det. Er vi klar? 3, 2, 1 nu. Hvor det smager godt. Jeg følte helt ærligt lige det dufte af sådan. Ja. Ej, kender du ikke? Det smager underligt. Det er din mor, hun bruger til at gøre rent med. Jeg følte lige det dufte af det i sådan en spil. Prøv lige at drikke det hele på samme tid. Fuck, det smager underligt til sidst. Ja, det forrækker op. Ej, det her det er grønt. Blue and green. Ej, det kan man også så godt se deroppe. Ej, vil du fucking blue.
Man kan se det sådan på pakken. Nej, jeg har lige puttet simmer op til mig, og det lugter af... Hvad er det her? Nej. Kan du ikke lugte det? Nej, men ikke drikke nu. Jeg tror ikke, jeg fik Okay, det. cheers. 3, 2, 1. What the? Hvad er det her? Kan du det der? Kan du? Hvad er det, det smager af? Smager okay. Det er sådan lidt, like... Okay. Rate den her fra 1 til 10. Den her fra 1 til 10. Ej, jeg kan ikke det. Det drikker du. Gør I det? Jeg kunne ikke lide. Okay, Det er bare rigtigt. vi tager den her. Den, jeg synes, det var fint nok. Det var sådan også lidt sjovt. Ja. Så. Nu er det noget. Hold da. Okay, jeg rater den her en... Jeg synes, det var sådan... Det er jo bare... 6, 7 stykker. 6, 7. Jeg siger 8. Okay. Jeg sagde 6, 7. Ja, det kunne jeg godt høre. Så har vi den her. Den her giver jeg for real. Den smagte godt. Men det var sådan lidt... Jeg tror, jeg giver den 7. Jeg var ikke så fan af den. Jeg tror, jeg giver den her en 8. Jeg var ikke så fan af Den her nogen giver af en dem. 8. Den her, jo, den giver jeg seriøst en 7. 1'er. Jeg giver den... Ej, så værst 6, var den faktisk 6. heller ikke. Jeg giver den 6. Jeg giver den sådan 4. 4 giver jeg den her. Ja. Så den her skal I ikke købe. Den her, den kan man godt købe. Den er sådan smager lidt af solvandagtig. Og den her, den kan man også købe, medmindre man er sådan, man ikke kan lide vingummi. Det smager bare af frugt og vingummi. Ja. Okay, vi tager... Jeg vil ikke have en. Jo, Jeg vil ikke have en. så vælger du, hvorfor jeg skal. Okay. Ej, der er ikke mange i. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Der er 10 i en. Okay, så vælg, hvorfor jeg skal. Okay. Okay, jeg lukker øjnene. Ej, hvor tænker jeg så for en mystery her? Okay, den her, okay. Jeg putter gerne på den. Rose, det her en mystery. Jeg håber... Okay, hvorfor en håber jeg det bliver? Jeg håber, at det bliver sådan der dinosaur. Den smagte Jeg vil gerne have dinosaur, fordi så har vi fået noget, vi ikke har. Fordi jeg smager indtil vi får en dinosaur. Ej, jeg kan ikke åbne det her. Ej, fik jeg lige dinosaur? Hvorfor en farve dinosaur? Fik jeg dinosaur? Jeg fik dinosaur. Jeg fik dinosaur. What? Hvorfor fik jeg lige dinosaur? Fuck, jeg er dygtig, så er det her. Ej. Ej, jeg kan syge. Brother. Jeg kan ikke, at man... Den er virkelig hård. Sådan... Den er fucking hård. Men Men den de er- er sådan fucking bløde. Eller de er sådan nem. Det er nemt nok at presse dem der ud af. Det smager bare mango. Skal vi se, om du får en... den... Ja, den der. Ja. Så får du den her. Den første, jeg fik fat i. Skal jeg åbne? Det smager godt af mango. Du fik... Den der. Det er den, jeg lige har fået. Den venter vi lige lidt bag. Ej, nu ser jeg synes... Ej, jeg fik den. Jeg fik elephant. Jeg synes, der er elephant. Ej. Loki, det ligner faktisk... Hvorfor ligner det en elefant herinde? Ja, men det lignede det også, da jeg fik den ud. Det lignede det fucking meget. Også at du fik den ud af det her. Det lignede faktisk en. No! Prøv at tænke på, at der faktisk It's a er nogen... dinosaur. Prøv at tænke på, at der er nogen, der synes, det her det er lækkert. Altså, også de der drikke. Prøv at tænke på det. Men det er sådan noget japansk. Mm. Japansk er meget sådan... Hvis nogen til Japan, der ser med, så der er Nej, det sprog. tror jeg ikke. Jeg tror ikke helt, de kan læse. Jo, de kan, hvis de kan danse, så kan de jo godt forstås. Og så kan de jo sådan, ja. Hvis det her ligner en dinosaur, I go. I'm gonna freak out. Ej. Low key. Nej, det er... Jeg har fundet ud af noget. Der er en mystery indeni. Det er ikke bare fordi, at den er sådan der. Prøv at se. Det er en bære, det her. Du kan jo se det på den. Så det kan være, at vi lige har taget fejl. Nej, det her det er en bære. Du kan se den lille øre. Det smager ikke ligesom de andre. Jo. Nej. Jeg ved ikke. Skal vi stoppe vores video? Ja.
Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, og skriv, hvis vi skal lave flere af de her videoer. Hej hej.